vlog, og velkommen til den her video. I dag vi har lige været henne og møde fucking IQ, selveste fucking IQ Miller, og jeg kunne ikke snakke, og jeg var sådan, fuck ikke også. Og så sagde jeg sådan, at jeg havde nomineret ham til 3 priser, og jeg var bare sådan, what the fuck ikke også. Og vi fik et billede med ham, og vi fik altså autograf og sådan noget, og vi har tænkt os at gå hen til ham igen og sådan sige, at vi vlogger og sådan noget, fordi vi elsker ham fucking meget. Er det ikke rigtigt? Vi fucking ryster, seriøst. Se, vi fucking ryster. Ej, jeg må ikke lige få noget at drikke. Vi fucking ryster, seriøst. Må jeg fortælle lidt? Lige nu er der faktisk fejl musik, men det er fucking vildt, vi kigger sådan op til farm. Og jeg regner med, at jeg skal købe noget smør til jeres i morgen. Og så hallo, jeg siger jeg også til min mor. Ja, jeg vil gerne have den der blusie, når hun prøvede. Ja, det er fucking fed. Ja, men hvis jeg ikke det du skal med, sammen. fucking elsker din video. Vi holder sammen. Skal vi ikke lave en fanprofil til IQ? Skal vi ikke lave en fanprofil til IQ nu? Hvad? En fanprofil. Skal du også godt få en fin sammen? Ja. Jeg ryster. Jeg vidste godt, at han ville få fans. Ja, det var underligt, hvis han ikke fik fans. Skal vi prøve at gå hen til IQ Miller igen? Og han skal være med på vores vlog. Vi er ude af det her telt nu, fordi at og vi skal lige kigge lidt, og så skal vi måske over til IQ Miller og lige sige hej til ham og sådan noget. Og så skal vi spørge, om han ikke kunne være med på vores vlog, fordi at det kunne være fucking nice. Jeg giver ham en solbriller. What the fuck? Hvorfor gør du det? Fordi du er seje. Fordi du er seje. Men her går vi så, og vi opdaterer lige om lidt. Update. Vi går her ved forlystelserne og alt muligt. Og vi, seriøst, vi ryster. Vi har fucking lige med IQ fucking selveste Miller. Det er jo for sygt. Det er jo vildt overdrevet. Prøv at se, hvor meget fucking hjem. Men seriøst, vi har lige mødt ham, og han er bare overdrevet. Han er sådan lækker og sådan noget. Så skal vi over på mandler og prøve at smage nogle mandler, ikke også? Brændte mandler. Så var ham der bare mega uhøflig. Den er for kød. Dyre Boulevarden! Yes, update. Vi er på vej ned til omkring hvor IQ er. Yeah! Skal vi stoppe ham? Hej igen vlog, vi er inde i IQ Millers, hvad hedder det? Hvad nu? I IQ Millers ting. Jo! Filmer vi nu? Ja. Okay, prøv at her, nu skal I fandme subscribe til lige præcis hende her, for se hvor smuk hun er, dejlig. Og det er fandme noget, der er værd at følge med i. Hov, nu tror jeg, jeg trykker på et eller andet, tror jeg. Nej, okay, den er bare sådan helt meget ind. Er det ikke det? Jo, den fucking godt. Okay, helt sikkert. Men husk at følge med i hendes liv, hun har det for fedt, vi har det for fedt, og pisse og kram, og husk at abonnere. Ja. Tak. Okay, det I lige så, det var lige fucking IQ Miller, der sagde noget på min blog. Og ja, og det er totalt overdrevet. Seriøst, jeg er seriøst, mand. Jeg fucking seriøst, jeg fucking ryster. Jeg håber, I var med der og sådan noget til min kanal, og jeg skal nok link til IQ's kanal dernede, og så skal jeg nok spørge ham, om han ikke vil gå ind og tjekke min kanal. Men det vil jeg sgu da, så kan det sgu da være nice, hvis jeg skriver en kommentar eller sådan noget. Jeg tror, jeg besluttede min vlog glemme lidt, fordi at den bliver måske lidt lang, men vi... Ja, kom til Vorbasse, seriøst, mand. Det er fucking awesome, vi kan møde IQ Miller. Ja, jeg skal hen, jeg skal hen i morgen også. Men hallo, kom ind, mød mig med IQ Miller. Han er fucking awesome, seriøst, mand. Og så sagde han bare sådan, husk at subscribe og abonnere, for hun er fucking smuk. I know. Det ærger dig over, du gik med dig, hva'? Nej, det var den, vi gerne vil sige det. Nå, ups. Nej, lige meget, nej. Det siger vi på selv. Ellers så går jeg bare derhen igen og spørger ham, om han ikke vil lave en hilsen. Og så ringer vi til Signe på den. Nå. Ej, jeg skal ikke til FaceTime. På FaceTime? Jo. Okay, jeg skal have noget. Okay, vi skal lige have noget drik, så kommer vi tilbage.
Ja, det var alt for den her vlog. Jeg håber, I har nydt den, og jeg håber, I vil sådan abonnere og subscribe. Og jeg skal nok lige få IQ sådan, så sådan, og gå ind og lige hurtigt abonnere på min kanal og sådan noget, og så lige skrive en kommentar eller sådan noget, fordi det var fandme nice. Og han synes, jeg er smuk, og det er jeg bare overhovedet ikke. Vel? Du var lige sagt noget lige for 2 minutter siden. Men han sagde i hvert fald, at jeg er smuk, og sådan noget, jeg tænkte bare sådan, lige måde. Jeg har fucking lyst til at give ham et kys på kinden eller sådan noget, bare sådan, fuck. Nå, men jeg skal kigge den her igennem, og så ses vi ellers igen. Hej hej. Nej, hvor blev